nu er Thomas' skyld. Så jeg skulle løbe sådan der lige inden jeg nåede ikke at gå. Og så fik jeg fat på mit hud. Helle. Hun har lavet forbrus. Eller skulle hun ikke? Hun løber altså heller ikke så hurtigt, som du gør, Maltajsen. Din ged. Hun løber ikke så hurtigt, som du gør.